Hvad er et kropsideal? Et kropsideal er den ideelle måde at se ud på. Et billede af, hvordan den perfekte krop ser ud. Man ser det alle vejen, på gaden, i tv'et, de sociale medier og i forskellige blade. Det kropsideal, du stræber efter, afhænger af din alder, din kultur, hvor du befinder dig og hvad tid du lever i. Kropsidealet har altid været der, og det ændrer sig hele tiden, men der er mere fokus på det i dag, end der nogensinde har været før. Vi har alle forskellige opfattelser af, hvordan den perfekte krop ser ud. Men i bund og grund har vi alle sammen et kropsideal, eller noget vi ser op til. Kropsidealet i dag er at have en trænet og en slank krop. En krop, som ser sådan ud, er som regel en sund krop. Men nogle gange gør unge ekstreme ting, som at sulte sig selv eller overtræne for at nå det ønskede mål. Vi har spurgt nogle unge, om de bliver påvirket af de sociale medier i forhold til kropsidealet. Nej, jeg bliver ikke påvirket af det, fordi at en person skulle være en person. Når du ser en anden person på internettet, så burde du ikke være den. Du burde være dig selv. Jeg tror, at alle bliver påvirket i en eller anden grad ubevidst. Så når du ser på internettet, at der er en pige med for eksempel mega flot krop, så er det hende, det er ikke dig. Ikke noget, som jeg sådan lægger mærke til. Altså man sidder der nogle gange og kigger, sådan scroller ned, og så sådan, ej, hende der, hun er rigtig smuk, og altså sådan, hendes tøj, jeg vil gerne have, og sådan noget. Altså lidt, nu følger man de her modeller på Facebook og Instagram, som har sådan en rigtig seje kroppe, og så føler man sig lidt påkigget af mig, ikke? Altså, der kommer hele tiden billeder op af mange forskellige mennesker. Eller måske netop ikke af mange forskellige mennesker, af mange af sådan den samme type mennesker. Jeg tror, hvis man ser den samme krop sådan flere gange på en dag, altså præcis, altså sådan en helt bestemt kropstype, så tror jeg da, at man får en eller anden sådan normativ indstilling til, hvordan man tænker, det skal være. Jeg føler ikke, at jeg bliver sådan påvirket, men jeg kan godt tænke sådan lidt nogle gange sådan, hun har en ret flot krop, det kunne jeg egentlig godt tænke mig, og så tænke sådan, burde jeg ikke gå til en sport eller sådan noget. Hvor kommer det her kropsideal fra? Hvorfor kan vi så godt lide det? Og hvad er problemet ved det? Vi har også spurgt nogle unge, om de vil ændre noget ved deres kroppe, hvis de fik muligheden. Jeg vil gerne have højere. Jeg kunne godt tænke mig at ændre mine tænder. Ja, hvis jeg noget skal sige. Ja, altså, jeg vil gerne have, at min krop er lidt sådan sundere, og skal gerne have en fladere mave, men altså. Vi har også spurgt om, hvad deres definition er af den perfekte krop. Jeg tænker, at de fleste nok vil sige det her, men altså sådan typisk modelleragtige. Flad mave, et eller andet. En generel definition på det er sådan, altså for rigtig mange i hvert fald, lad være med at være overvægtig. Jeg tænker lidt, altså sådan, ikke for tynd, men her sådan normalt sådan slank, og gerne have former. En sund krop i virkeligheden. Tynde, lange ben og sådan flad mave og sådan store bryster og stor numse. Og som det sidste spørgsmål spurgte vi dem om, hvad de tror, der skal til, for at der bliver plads til alle i tidens kropsideal. Folk, de må acceptere hinanden, som de er. At ikke der var nogen specielt bedre eller andre, alle var lige meget værd inden for kroppen. Altså forældre skal også opfordres til børn til at hvile i sin krop. Og sådan, men altså, jeg tror meget, det er et strukturproblem, altså sådan samfundet frem for sådan aktørerne. Ja. Kan få et mere naturligt forhold til krop og til nøgenhed og sådan, så bliver det også meget lettere at få et naturligt forhold til kropsidealer. Altså selvfølgelig, der er modeller over det hele, og man skal være høj for at være model, man skal være tynd for at være model og sådan. Måske behøver det ikke at være sådan i fremtiden.